Jeg forventer, det bliver et hårdt løb, og at der skal kæmpes for det, men jeg forventer, at vi kan lave gode resultater og klare det godt som hold. Vi har lavet rigtig mange gode, bemærkelsesværdige resultater i Holland og Belgien. Og så det ser godt ud for dagens løb. Ja, jeg har kørt Paris-Roubaix. Det gik sådan okay til omstændighederne i betragtning. Ja, jeg synes, der er bedre kemi på vores eget hold, og det plejer at fungere lidt bedre, fordi man er vant til dem og sådan. Det er første sæson, så. Men jeg føler allerede, at vi spiller godt sammen, og det kører bare.